Velkommen til Lydavisen, der dækker perioden 17. til 23. marts, der vil blive læst op af Sydkysten. Oplæst af Louise Hovmøller Scherning. Kommunal information. Ishøj Bibliotek. Bibboksen. Nu kan du hente dine reservationer i Bibboksen på Bibliotekstorvet. Læs mere på www.ishøjbib.dk eller spørg personalet på biblioteket. Kreativ trædrejning 1. til 31. marts på Ishøj Bibliotek. Uffe Ransau fra Ishøj udstiller sine trædrejerier. Books of Mind 3. marts til 14. april på Ishøj Bibliotek. Oplev installationen Book of Mind med dagligstue og 22 bøger i skum og stof af kunstneren Etc. and the Madness. Lektiehjælp for børn og unge 14. marts kl. 15.30 til 17 med fokus på matematikhjælp. 27. marts kl. 14-16 med hjælp til det hele for alle børn i folkeskolen. Læs med børn, læsevejledning. 27. marts kl. 15-18 på Ishøj Bibliotek. Læsekonsulent Rikke Mygendorf giver råd og vejledning til, hvordan du bedst hjælper dit barn til at blive en god læser. Advokathjælpen, gratis rådgivning, 31. marts kl. 16.30-17.30 på Ishøj Bibliotek. Biblioteket udleverer 10 numre for kl. 16 samme dag. Højtlæsning for børn. 3. april kl. 16.30-18.30 i Glashuset i Vejleåparken. Kom med dine børn og hør en god historie. Du kan også få en snak med læsekonsulent Rikke Mygendorf om gode bøger til børn. Dyrepasser for en dag med Ishøj Naturcenter. 15. april kl. 16-18 på Ishøj Bibliotek. Tony fra Ishøj Naturcenter har forskellige dyr med, som skal passes. Du får et diplom og titlen som dagens dyrepasser. Individuel IT-hjælp. Har du behov for individuel IT-hjælp, udfyld en blanket på biblioteket om dit problem, og du vil efterfølgende blive kontaktet og hjulpet. Henvend dig i InfoPoint. HIP. Nu bliver det nemmere at være iværksætter. Nu bliver hovedstadens iværksætterprogram HIP lanceret. Som noget nyt tilbyder HIP alle iværksættere viden og værktøjer til en succesfuld virksomhedsstart i form af workshops og web-tv. HIP samler den vigtigste viden et sted og gør den tilgængelig døgnet rundt, og det koster ikke noget. 20. marts 2014 kl. 16.30. Det opsøgende salg. Hvordan får du dine første kunder? Afholdes i Rødovre. 27. marts 2014 kl. 16.30. Finansiering. Få overblik over dine muligheder for at finansiere opstart, vækst og udvikling. Afholdes i Hvidovre. Læs mere om workshops og webtv på www.hiph.dk. Ishøj Kulturcafé uge 13. Arrangementer i humorens tjeneste med Jan Monrad. 26. marts kl. 19.30. Pris 50 kroner inklusiv et glas vin. Koncert med Lis Sørensen udsolgt 27. marts kl. 20. Jazz med Jack Street, 30. marts kl. 13, entré. Biografen Saving Mr. Banks, til og med 26. marts kl. 14. Bullhead, til og med 26. marts kl. 16.30. Monica Sett, til og med 26. marts kl. 19. 27. marts til 2. april kl. 14. 30. marts, ingen forestilling. Only Lovers Left Alive, hele ugen kl. 14. 16.30 og 19.15. Kunstudstilling til og med den 27. marts udstiller Ken Ariel Christensen malerier. Indstillinger til modtagelse af Ishøj Kommunes erindringsopgaver 2014. Folkeoplysningsudvalget indkalder herved indstillinger til modtagelse af Ishøj Kommunes erindringsopgaver 2014. Personer, som har opnået følgende resultater, er berettiget til erindringsopgaver. Optagelse i Guinness Book of Records, herunder også danske rekorder. Placering som nummer 1, 2 eller 3 ved Danmarksmesterskaber eller landsmesterskaber. Landsholdsdeltagelse. Oprykning til landets bedste række. Pokalmester. VM, EM, NM eller OL-deltagelse. Hvis et hold eller en person har præsteret noget exceptionelt i løbet af året, som ikke hører ind under de resultater, der normalt giver adgang til pokalfesten, er man velkommen til at indstille disse. Pokalfesten, som er et lukket arrangement, afholdes i år torsdag den 22. maj kl. 19.00 i Ishøj Idræts- og Fritidscenter.
Foreningerne bedes inden den 1. april 2014 meddele Kultur- og Fritidscentret, om der er personer, som ud fra de ovennævnte kriterier, ønsker at indstille til en erindringsgave. Dødsannoncer. Hvor kære mand, far, svigerfar, farfar og morfar. Boghandler og forlægger Ejner Agertoft, født 10. juli 1936, er død den 14. marts 2014. Annel, Erik, Lene, Niels og Mie, Annelise, Morten, Tobias og Jeppe. Bisættelsen finder sted i Karlslunde Kirke lørdag den 22. marts kl. 11.30. Hvor kære opa Ernest Lidat, 9. maj 1931, er taget fra os den 15. marts 2014. Familien. Bisættelsen finder sted fra Hylleholt Kirke mandag den 24. marts kl. 13. Min kære mand, vor kære far, Frode Jacobsen, født 2. juli 1954, er såret stille ind den 13. marts 2014. Kirsten, Helene, Lasse og Lotte. Bisættelsen finder sted fra Sankt Bens Kirke Ringsted fredag den 21. marts kl. 13.00. Hjertelig tak for venlig deltagelse ved min elskede datter, Jeanette Medaki Metena Dakikis begravelse den 8. marts 2014. Tak for alle de smukke blomster og den gode støtte til hendes lille datter. På familiens vegne, Patricia Mungunja. Artikler. Arkens Kunstpris 2014 går til Jeppe Hein. Den danske kunstner har gjort sig bemærket både herhjemme og internationalt. Om valget af årets prismodtager, siger Arkens direktør Christian Gehler. Jeppe Hein tildeles Arkens Kunstpris 2014 for sin evne til at skabe fantastiske og uforudsigelige kunstoplevelser på en legende og intelligent måde. I selskab med Heins kunst aktiveres sanserne gennem forundring og interaktion. Jeppe Heins værk tematiserer grundlæggende værdier som nærvær, glæde, dialog og eftertænksomhed. Den danske kunstner Jeppe Hein har gjort sig bemærket både hjemme og internationalt med sine legesyge og overraskende skulpturer og installationer. Drømmesyn. Hensigten med Arkens rejselegat er at give modtagerne mulighed for at rejse, se udstillinger i udlandet, foretage research, etablere netværk og udveksle idéer og viden. Rejselegaterne går i år til kunstnerne Astrid Kruse Jensen og Emil Westman Hertz. Astrid Kruse Jensen har gennem sit virke arbejdet med fotografiet, drømmesyn, eventyrlige fortællinger og maleriske stemninger er gennemgående for hendes kunstneriske praksis. Astrid Kruse Jensens værker veksler mellem det forførende og det faretruende, det skarpe og det uklare, lys og mørke, skønhed og melankoli. I værkerne som Constructing a Memory og Within the Landscape sendes beskueren ud på en følelsesmæssig erindringsrejse, der på én gang er universel og aldeles personlig. Emil Westman Hertz skaber rørende fortællinger og hemmelighedsfulde verdener i krydsfeltet mellem etnografi, museologi og biologi. I Arkens værk Kiste belyser han menneskets forgængelighed på både brutal og poetisk vis. Astrid Kruse modtager Arkens rejselegat 2014 for sin ekstraordinære evne til at iscenesætte genkendelige og eviggyldige tilstande gennem fotografiet. Emil Westman Hertz modtager Arkens rejselegat 2014, fordi han med sine værker gør os bevidste om livets forfængelighed, det naturlige forfald af enhver levende organisme. Borgmester modtog tibetansk flag. Medlem af støttekomiteen for Tibet gav Ishøjs borgmester Ole Børstorp et tibetansk flag. Tibet er et besat land, og for at henlede dette lands læsere på denne historiske hændelse, mødte han skytte, der er medlem af støttekomiteen for Tibet, frem den 10. marts og overrakte Ishøjs borgmester Ole Børstorp det tibetanske flag, som borgmesteren med tak tog imod. Borgmesteren og hans skytte havde efterfølgende en god snak om Tibet, fortæller hans skytte. Foredrag om spiralmaleren på Arken. Kom og hør kurator Andrea Røg Karberg fortælle om Friedenreich Hundertwasser. Kunstmuseet Arken i Ishøj er lige nu aktuel med en stor udstilling om den berømte østrigske maler og arkitekt Friedenreich Hundertwasser. Onsdag den 26. marts
fortæller kurator Andrea Røg Karberg om udstillingens tilblivelse og om den ekstraordinære kunstner. Udstillingen Hundertwasser, kunstner og økoaktivist, sætter spot på Hundertwassers maleri, arkitektur, design og økoaktivisme. I sin samtid var han kontroversiel. I dag er han med sine idéer om grøn arkitektur og økologi aktuel som aldrig før. Udstillingen kan opleves på Arken til og med den 1. juni 2014. Foredraget er gratis for gæster med entré til museet. Indbrud i kontor i Ishøj. Mandag den 17. marts kl. 7.16 indgik der en anmeldelse om indbrud i et privat kontor på Balders Bækvej. Politiet kørte til stedet. Indbrudstyven havde sparket en dør op og stjålet elektronik. Københavns Vestegns Politi modtager gerne oplysninger fra vidner eller andre i sagen. Ishøj Bibliotek lancerer BIP-boksen. Ishøj Bibliotek har købt landets første afhentningsautomat. Det betyder, at man i Ishøj kan hente sine reservationer i BIP-boksen, også uden for åbningstiden. Det, man fremover skal tage stilling til, er, om man vil hente sine reservationer inde på biblioteket, som man hidtil har gjort, eller om det skal være i BIP-boksen, der er placeret på Bibliotekstorvet i Ishøj Bycenter. Fordelen ved BIP-boksen er, at man kan benytte den, når biblioteket er lukket. Borgerne kan altså hente sine reservationer i Ishøj Bycenters åbningstid fra kl. 6 til 23 mod bibliotekets sædvanlige åbningstid fra kl. 8 til 19, fire af ugens dage. Det gør det mere fleksibelt for Ishøjs borgere, og det er også begrundelsen for at anskaffe sig BIP-boksen. BIP-boksen øger borgernes mulighed for selvbetjening. De skal i så høj grad som muligt kunne benytte sig af bibliotekets tilbud, også uden for bibliotekets åbningstid, siger bibliotekschef Hans Peter Rasmussen. Hvis man fremover vil hente sine reservationer i BIP-boksen, kan man i sin brugerprofil på hjemmesiden www.ishøjbib.dk under Min side gå ind under Rediger brugerprofil, vælge afhentningssted og her vælge mellem Ishøj Bibliotek og BIP-boksen. Man kan også henvende sig til personalet på biblioteket, som vil hjælpe med at lave ændringen. Når man første gang skal hente sine reservationer i BIP-boksen, skal man blot følge anvisningen på skærmen. Man har brug for det gule sundhedskort, og i det øjeblik en låge i BIP-boksen åbner med reservationer, er de også lånt. Man skal altså ikke gå ind på biblioteket bagefter for at låne dem. Henter man i stedet sine reservationer inden på biblioteket, skal man, som man plejer, låne dem ved udlåningsmaskinerne. Har man spørgsmål eller brug for hjælp, vil personalet på Ishøj Bibliotek altid gerne hjælpe. Kom til foredrag om angst. Depressionsforeningens lokalgruppe i Ishøj inviterer til foredrag om den svære sygdom. Foredraget hedder Angst tæt på og handler om, hvordan man som pårørende forholder sig til sygdommen. Dions bror blev ramt af en angstdepression i 2004. Foredraget fortæller om, hvordan det er at være pårørende til en med en angstlidelse, og at se et familiemedlem være trist og bange, og aldrig tro på, at livet vender tilbage. At være pårørende er en sag, men selv at blive ramt af angstanfald under en ferie i Kina i 2007, og lige pludselig selv ligge på sofaen og intet kunne gøre, er en anden sag. Han fortæller om kampen med sig selv og sine egne tanker, men også om vejen tilbage med hjælp fra professionel kognitiv terapi samt sin familie og venner støtte, uden på noget tidspunkt at kunne gøre brug af angstdæmpende eller antidepressiv medicin. Tilmelding skal ske senest den 25. marts på 28 77 52 27 eller på mail riemhansen@gmail.com. Entré koster 20 kroner og bliver betalt ved indgangen. Kosmetiktyv anholdt. Mandag den 17. marts kl. 17.30 anmeldte personale fra et supermarked på Ishøj Lilletorv at tilbageholde to butikstyve. Politiet kørte til stedet. Det drejede sig om to kvinder fra København, en på 15 og en på 17 år. I forretningen stjal de kosmetik og madvarer for over 4.000 kroner. De blev dog opdaget i deres ugerning og sigtet for butikstyveri. De erkender begge. CPH Vestelev er klar til at synge sig i finalen. Fredag aften skal Anthony Lopez fra CPH Vest
sammen med sin makker, Jasmin, forsøge at synge sig videre til finalen i X-Factor. De to sangere er fulde af selvtillid før aftenens udfoldelser. Det bliver helt tydeligt, når man taler med duoen under torsdagens pressemøde. Det tror vi på, siger duoen samstemmigt, og med overbevisning i deres stemmer. At nå semifinalen i X-Factor er imidlertid i sig selv en kæmpe bedrift. Det er fantastisk. Det er gået så hurtigt. Det føles som om, at vi begyndte for en uge siden. Det er super fedt, at vi er nået så langt. Det var nok de færreste, der troede på os, siger Anthony Lopez, mens Jasmin tilføjer. Det er mærkeligt, men på den rigtig gode måde. Tænker på scenen. Op til den store aften har de to sangere været meget fokuseret. Man vil bare gerne gøre det rigtig godt. Der skal ikke være nogen fejl, og så er det vigtigt at indstille sig på at nyde oplevelsen. Man tænker hele tiden på at stå på scenen, siger Anthony Lopez. Også makkeren har scenen i tankerne. Jeg går og tænker over, at jeg bare vil op på scenen og fyre den af, siger Jasmin. De løfter sløret for, hvad publikum kan forvente fredag aften. Et fedt show, siger Anthony. Med mere energi, supplerer Jasmin. Lidt tid til skolen. Frem mod semifinalen har X-Factor taget en stor del af de to sangeres tid. Nogle gange er vi færdige omkring kl. 17, men vi er også tit i gang til kl. 20 og 21, siger Jasmin. Det har medført, at det nu er noget tid siden Anthony Lopez har været på CPH Vest. Der er næsten ingen tid til skolen lige nu. Jeg har ikke rigtig været der i rigtig lang tid, fortæller Anthony Lopez. Det skal der nok blive lavet om på, når han er færdig med X-Factor. Tiden må vise, om det er efter finalen eller semifinalen. Sygehuse vil mindske ventetid. Region Sjællands sygehuse vil gøre patienternes ventetid kortere. Det skal være slut med, at patienterne venter for længe på at få en diagnose og behandling på sygehuset. Sygehusene i Region Sjælland vil mindske ventetiden ved, at personalet bliver bedre til at forudsige antallet af indlæggelser og udskrivelser, samt planlægge patienternes forløb. Det er vigtigt, at patienterne kommer det rigtige sted hen på det rigtige tidspunkt, og at der reelt bliver sammenhæng i hele forløbet, siger vicedirektør på Holbæk Sygehus, Knud Borg Johnson. Sygehusene i Holbæk, Slagelse og Køge er en del af det større projekt, som hedder Sikkert Patientflow, hvor i alt 11 sygehuse fra de 5 regioner deltager. Danske Regioner, Dansk Selskab for Patientsikkerhed og Trygfonden står bag Sikkert Patientflow, som løber frem til udgangen af 2015. Et centralt redskab i arbejdet med at nedbringe ventetiden og flaskehalse er daglige tavlemøder på afdelingerne og såkaldte kapacitetskonferencer på sygehusniveau. Her sammenholder personalet historiske oplysninger om udskrivninger med forudsigelser om indlæggelser og udskrivelser. Det skaber bedre overblik over patienternes forløb. Vi planlægger patienternes rejse gennem sygehuset helt fra starten og gør det på patientens præmisser. Det sker i et system, hvor vi bruger måltavler og tavlemøder til at identificere de flaskehalse, der kan være, og til at komme uden om disse flaskehalse, siger Knud Borg Johnson. Monika Sæt med jazzunderholdning i Ishøj Bio. På premiereaften for den nye film om den ikoniske svenske jazzsangerinde Monika Zetterlund vil der være jazzunderholdning inden filmen. Kom og hør Ole Olsen på saxofon, Jens Sølund på bas, Hans Aspøk på piano, Svend Lavandowski på trommer og så naturligvis en dygtig svensk sangerinde ved navn Anna Pauline. Zetterlunds unikke og levende tilstedeværelse på scenen gjorde hende til en ekstraordinær kunstner, men bag rampelyset kæmpede hun med manglende accept af sin familie og et turbulent kærlighedsliv. Filmen følger hende fra de tidligere år på jazzklubber i Stockholm, gennem succesen i 60'erne, hvor hun blandt andet spillede sammen med Bill Evans på albumet Waltz for Debbie, og til hun blev gift med bassisten Sture Åkerberg i 1974. Filmen spiller kl. 19 den 20. til 26. marts og kl. 14 den 27. til 29. marts plus den 31. marts til 2. april. Hvis man er medlem af Biografklub Danmark, kan man se filmen til halv pris. Fra skolekomedie til pølsesnak.
Det bliver underholdende og morsomt, når Jan Monrad i Ishøj fortæller om et langt liv med humoren. Det sker onsdag den 26. marts kl. 19.30 i Ishøj Kulturcafé. Humoren har været Jan Monrads følgesvend lige fra skoletiden, hvor Jan blev smidt uden for døren, fordi han lå over klassekammeraternes akavede forsøg med det danske sprog i dansktimerne, til i dag, hvor Jan er en respekteret bagsideskribent på Ekstrabladet. Billetter til foredraget med Jan Monrad koster 50 kroner, inklusiv et glas vin. Billetter kan købes i Ishøj Kulturcafé via www.kulturcafé.dk og på www.billetluen.dk. Røde uniformer med kasket og posthorn. Københavns Postorkester lægger vejen forbi Ishøj Kulturcafé. Der er fuld blæs på, når Københavns Postorkester igen besøger Ishøj Kulturcafé. Denne gang med nyt repertoire, som publikum kan lægge øre til den 23. marts kl. 14. Orkestret blev stiftet i 1922 af en lille kreds af musikinteresserede postfolk i kælderen under Købmagergades postkontor. Det gør orkestret til et af Danmarks harmoniorkestre. I dag er Københavns Postorkester ikke kun for postfolk, men består af medlemmer fra mange forskellige baggrunde, hvilket gør det mangfoldigt, men stadig rødt. Uniformen er nemlig den velkendte røde uniform med kasket og posthorn, som er kendt af de fleste danskere. Og flot og festligt ser det ud. Billetter til koncerten koster 50 kroner og kan blandt andet købes i Ishøj Kulturcafé via www.kulturcafe.dk og på www.billetluen.dk. Kulturminister var på besøg i Ishøj. Marianne Hjelved overrakte priser til unge mennesker ved Øresund Solist 2014 på Ishøj Kulturskole. Arrangementet begyndte kl. 10, og kl. 15 var der afsluttende koncert. Da alle de unge solister havde spillet, var det lidt efter kl. 17 blevet tid til, at kulturministeren kunne kvittere for de musikalske oplevelser ved at overrække priser. Også Ishøjs borgmester Ole Bjørstorp var til stede ved arrangementet. Ishøj Kulturskoles leder, Paul Rosenbaum, er glad for et vellykket arrangement. Det har været en fantastisk vellykket dag. Musikalsk meget højt niveau, samtidig indholdsrig, varieret og underholdende. Hvor X-Factor-modellen mest giver mulighed for at blive stjerne for nogle minutter, åbner Øresund Solist og tilsvarende aktiviteter med fordybelse, læring, ambition, talent, langsigtet udvikling og hengivenhed, mulighed for at blive stjerne for livet, fortæller kulturskolelederen. Konkurrencen var delt op i to aldersgrupper, 12-16 år og 17-20 år. Blandt de yngste fordelte hæderen og priserne sig så ledes. 15-årig Alexander Grandal Hansen Svarts fra Godt.dk fik talentprisen og 10.000 kroner skænket af Radiosymfoniorkestrets fond. 14-årig Adam Koch Christensen, violin, DK, fik første prisen på 8.000 kroner, skænket af Dansk Solistforbund. 13-årig Johan Darlin fik også første prisen 8.000 kroner, skænket af Dansk Solistforbund. 13-årig Cecilie Byer Jalsen på horn fra Danmark modtog finalistpris på 1.000 kroner. Det samme gjorde 15-årig Igor Ekholm cello fra Danmark. 12-årig Clara Borgqvist obo, 15-årig Valdemar Litauer Bendiksen, violin, Sverige, og 16-årig Markus Bækkerug, violin fra Sverige. Blandt de 17-årige blev priserne uddelt til 17-årig Jonas Lyskjær Frølund, klarinet.dk, første prisen på 8.000 kroner, skænket af Hans Peter Nielsen Legat. 20-årig Marie Steinå, fløjte fra DK, fik anden prisen på 4.000 kroner, skænket af Solistforeningen af 1921. 18-årig Philip Graden, cello fra Sverige, fik anden prisen på 4.000 kroner, skænket af Solistforeningen af 1921. 20-årig Vera Panic, violin.dk, modtog finalistpris på 1.000 kroner. Det samme gjorde 20-årig Kern Vesterberg, violin.dk, 17-årig Gustav Wetterbrandt, klarinet Sverige, 19-årig Ebba Wallén, fløjte Sverige, finalistpris og 17-årig Kitara Braume, violin Sverige. Derudover gik publikums favoritprisen til 15-årig Valdemar Litauer Bendiksen, violin Sverige. Ishøj Kulturskole er sekretariat for Øresund Solist og for konkurrencens protektorer af den danske violinist
Nikolaj Schneider og den svenske trompetist Håkan Hardenberger, der deltog i alt 150 unge i årets Øresund Solist. Projektet har eksisteret siden 2002. Hermed sluttede Lydavisen på genhør.